Det er rigtig dumt at prøve at slukke det ved at hælde vand i. 3, 2, 1. Yderzonen åbnede dørene, og i 2 dage kom flere hundrede nysgerrige børn for at lege og eksperimentere med fysik og naturvidenskab. Er I klar? Storenørderne Kåre og Emil var blevet inviteret til at sparke Nørd Days i Yderzonen i gang. Jeg er Emil fra Storenørd. Det her det er et fantastisk sted. Det er Yderzonen næste, hvor vi holder Nørd Day Camps og har masser af fede aktiviteter. Der bliver bygget med skrald, lavet sæbebobler og alt muligt andet godt. De fleste børn kender Kåre og Emil fra DR-programmet Storenørd, hvor de udfører vilde eksperimenter. Og det har åbnet mange børns øjne for naturens forunderlige kræfter. Hej med jer. Hej og velkommen til. Børnene får indblik i naturvidenskabelige fænomener, og det kan give indsigt i blandt andet, hvilken betydning genbrug og bæredygtighed har for vores verden. Den her cola, den har stået sådan en dejlig spand med isvand og isterninger. 3, 2, 1, nu! Det der sker, det er, at sådan en cola her indeholder en masse brus. En gas, der hedder CO2. Har I lyst til at se det? Efter showet fik børnene mulighed for at gå på opdagelse i Yderzonen. Med hjælp fra Kåre og Emil kunne børnene selv eksperimentere og få hænderne ned i det hele handler om, nemlig affald. Jeg bruger bare min fantasi, jeg ved faktisk ikke rigtigt, hvad jeg laver. Yderzonen i Næstved er et formidlingscenter, hvor børn i alle aldre kan komme og lege sig frem til viden. Hvis du smider ting ud, for eksempel et køleskab, så kan det blive lavet om til et kamera eller sådan noget. Børnene bevæger sig og skal løse kreative opgaver, så her må man gerne røre ved de udstillede ting. Det skal man faktisk. Hernede, der er genbrugsspillet. Børnene bliver for eksempel udfordret i genbrugsspillet. 2 hold dyster om at sortere affald hurtigst muligt. Men det skal også sorteres rigtigt, og der er mikrochips i affaldet, så computeren holder øje med, om affaldet bliver puttet i de rigtige beholdere. Der er masser af gamle ting, som man kan bruge til noget sjovt. Jo baby, der er robotter. Børnene fandt dimser, der blev til skrotrobotter. Og der blev bygget køretøjer. Skynd jer ud og prøv at aktiviteter, så kommer vi ud og med. Vi ses derude. Nørd Days i Yderzonen handler om leg og kreativitet. Og gamle plastflasker kunne bruges som raketter. Og så er genbrug og bæredygtighed slet ikke kedeligt. Efter 2 vilde dage i Yderzonen var det tid til at slutte af. Og storenørderne sørgede for, at det blev gjort med et brag. Se selv, hvad du kan opleve på yderzonen.dk.